Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål her fra Jakob Mikkelsen, der skriver: Hej, kan du lide strudseæg? Jeg har ikke smagt strudseæg, men jeg tænker, at det kunne være meget velsmagende. Hvis man putter noget salt eller sådan noget på, jeg har engang haft et strudseæg, men det kom jeg til at smadre, men det var sådan lidt, der var en, der havde pustet. Jeg havde ikke selv pustet, det var stort at puste strudseæg. Det er så stort her, sådan en strudseæg, bare et ansigt, det gør bare forstået med et ansigt, sådan en strudseæg, så det er bare, det kan man ikke bare lige prøve at tænke, hvis du skulle puste et ansigt, det gør, hvis du lige har noget hul heroppe i kraniet, så bare puste hjernen ud igennem underkæben. Ja, det kan man ikke, men jeg håber, det var svar på de spørgsmål, Jakob. Og så husk, I kan lægge flere spørgsmål og kommentarer og alt muligt, og alt muligt sygt fedt, men hej!